Hvem bor inde i en grotte? Ved du hvad den er? En kænguru? Ja. Nej. En hest? Nej. En edderkop? Skal du ikke hjælpe ham? Hvem bor der, hvor det er koldt? Hej. Ja! Sejt, sejt, mand! Hvem bor i et lille hul og spiser ost? Det tror jeg, det er en elefant. Nej! Det var en mus! Hvorfor skal du tage min lande? Der er fri lande lige her. Hvem bor derude på savannen? Nemlig! Han prøvede at snyde dig! Hvem lever der? Okay, så skal jeg nok lade være med at tage din af Jacob. Jeg synes, du skal tage den store! Den store! Det kan du lige godt lade være. Den store! Tag den store! Nej! Ja! Nej! Hvem bor deroppe i luften? Nej! Ja! Det ser meget sjovt ud. Jeg kommer! Det er det, jeg har set. Skønne! Nu vil jeg hen og se det sådan.